Den kan jeg fint nu. Jeg vil kan den der. Det brandhælder ikke så. Brandhælder. Er der ikke brandhælder? Er der brandhælder? Er brandhælder? Kom, jeg plukker nogen til dig. Er der også nogen i gulvet? Hvad? Men er der også nogen i gulvet? Nej. Hvorfor har I sådan nogen her så? Må spiller. Nej. Jeg vil have